Velkommen til Benchmark Management. Benchmark Management handler om penge. Dine penge. Det handler faktisk om 3 ting. Først og fremmest handler det om en præcis økonomisk benchmark af jeres virksomhed i sammenligning med andre lignende virksomheder. Resultatet af analysen er en lang række nøgletal, der hver især konkret beskriver jeres bundlinjepotentiale i kroner og øre. Og det er nok unødvendigt at sige det, men naturligvis er analysen anonym. Vil du vide mere og prøve det, så kan du gøre det gratis i 3 måneder. Bundlinjepotentiale. Det er det geniale med Benchmark Management. Vi leverer ikke bare KPI-tal eller andre ligegyldige sammenligninger. Med Benchmark Management får du et værktøj, der er kroner og øre, fortæller dig præcis, hvad du kan forbedre din bundlinje med. Vi beskriver i kroner og øre din potentielle bundlinje, både i forhold til gennemsnit og i forhold til best practice. Vi sammenligner jeres virksomhed med lignende virksomheder i branchen, for eksempel i forhold til størrelse, beliggenhed, omsætning eller lignende. Vi sammenligner jer med andre lignende virksomheder, men I er altid anonyme. Med Benchmark Management får I en detaljeret, handlekraftig og skræddersyet rapport med mere end 100 nøgletal. Derudover så får I hvert kvartal 10 live nøgletal, så I kan følge udviklingen online. Rapporten kan fx bruges til at træffe ledelsesmæssige beslutninger ud fra, og kvartalsrapporterne til at følge markedet og samtidig se, om ændringerne har haft den ønskede effekt. For uden en anonym sammenligning med konkurrenterne, så får I også beskrevet, hvad I konkret kan forbedre jeres bundlinje med. Vi giver jer svar på potentialet i forhold til f.eks. den udfakturerede timepris, produktionsomkostninger, marketingsomkostninger, indtjening per medarbejder. Hvad kan I forbedre jeres bundlinje med i forhold til lønninger, vel at mærke på alle niveauer? Og mere end 100 andre nøgletal, alt sammen i forhold til gennemsnit, best practice og bundlinje. Benchmark Management handler om 3 ting. En liste med emner, der præcist fortæller, hvor der er mest at tjene. Et ledelsesværktøj til, når der skal træffes beslutninger. Fokus er og bliver penge. Dine penge. Og hvorfor så lige penge? Fordi vi udmærket godt ved, hvad der er top of mind for den enkelte ansvarlige leder. Mindre administration, mere bundlinje. Og det er præcis, hvad du får med Benchmark Management.